Denne video handler om koordinatsystemet. Koordinatsystemet har to akser. Den vandrette akse kaldes første aksen eller x-aksen, og den lodrette akse kaldes anden aksen eller y-aksen. Ud af akserne har vi nogle enheder. Vi kan se, der står 2 her og 4 her, og her ved punktet 1, altså ligge. Tilsvarende på y-aksen har vi også 2 her, 1 vil ligge her. Der hvor de to akser skærer hinanden, der har vi punktet 0,0. Og går man herfra til højre ud af x-aksen, ja, så har vi positive værdier. Og går man til venstre, har vi negative værdier. Her vil for eksempel værdien minus 1 ligge. Tilsvarende på y-aksen går man opad, så har vi positive værdier, og går vi nedad, har vi negative værdier. Koordinatsystemet deler siden op i fire, og de fire kaldes kvadranter. Og de har et navn. Heroppe har vi første kvadrant, anden kvadrant, tredje kvadrant og fjerde kvadrant. Og man starter altså oppe, hvor både x og y er positive ud af akserne her, og så går man imod uret rundt. Man kan afsætte punkter i et koordinatsystem. Man kunne for eksempel forestille sig, at vi havde et punkt her. Og sådan et punkt, det består af en x-koordinat og en y-koordinat. X-koordinaten aflæser vi ved at gå lodret ned parallelt med y-aksen, indtil vi støder ind i x-aksen. Og her har vi så x-koordinaten 3. Y-koordinaten aflæser vi ved at gå vandret fra punktet parallelt med x-aksen, hen til vi støder ind i y-aksen, og aflæser, hvad der står her, og der står så 4. Det kan vi skrive som 3,4, altså x-koordinaten først, så et komma, så y-koordinaten, og så en parentes omkring. Hvis vi omvendt kender koordinatsættet, det kunne fx være minus 4,2, ja, så kan vi gå ind og afsætte det i koordinatsystemet efter samme princip. Vi finder først x-koordinaten her, og så går vi op til y-koordinaten, som var 2, og så kan vi afsætte vores punkt her. Koordinatsystemet er et værktøj til at illustrere, hvordan en størrelse afhænger af en anden. Et eksempel er, at hvis man går ud og køber æbler, så afhænger prisen af, hvor mange æbler man har købt. Vi antager, at et æble koster 2 kroner. Der er her to variable, nemlig pris og antal købte æbler. De to størrelser skal vi så have sat ind i koordinatsystemet, og vi afsætter dem ud af hver sin akse. Vi lader antal æbler være afsat ud af første aksen, og prisen op ad anden aksen, og enheden for pris, det er kroner. Og læg mærke til, at vi kun bruger første kvadrant her. Når man køber ind, giver det ikke mening at tale om et negativt antal æbler eller en negativ pris. Så vi bruger kun det kvadrant, hvor der er positive værdier både på x-aksen og på y-aksen. Vi har stadigvæk anden kvadrant her, tredje her og fjerde her. Ud af x-aksen har vi en enhed per tern, det vil sige, at når vi går et tern til højre, så stiger antal æbler, vi har købt med 1. Tilsvarende på y-aksen, når vi går et tern op, så stiger prisen 1 krone. Hvis man køber et æble, koster det 2 kroner. Nu vil vi så have sat det ind i koordinatsystemet. Og da vi har antal æble ud af første aksen, så går vi hen og finder 1, som ligger her på x-aksen, 1 æble. Og så er prisen 2, det vil sige, at vi går op til 2, ud for 2 her på y-aksen, og så kan vi afsætte punktet her. Man kunne også forestille sig, at man købte 3 æbler. Så vil vi skulle hen og finde 3 på x-aksen, og så kommer man op, indtil man støder ind i 6. Prisen på 3 æbler vil være 6 kroner her. Og så kunne man afsætte punktet her. I tilfældet her er prisen afhængig af antal æbler, man har købt. Det vil sige, at prisen i kroner er den afhængige variabel, mens antal æbler er den uafhængige variabel. Og man afsætter altid den uafhængige variabel ud af x-aksen, og den afhængige variabel op af y-aksen.